til at fortælle lidt om, hvordan det er at bo i Randers. For jeg har boet der i 3 måneder. Det vil sige, at jeg ved alt, men jeg er ikke nået at blive kulturelt påvirket. Det, jeg gerne vil fortælle jer, det er her nogle fun facts om Randers fra en, der ikke er blevet påvirket whatsoever. Til jer op bag, ja, det er en Mokai-bog. Det er det faktisk ikke. Det er Randers Bibelen, og jeg kan da godt lige læse et par. Det er et par af de 10 bud op for jer. Du må ikke begære din næstes hustru. Mindre hun har store patter. Her er det 10 fun facts om Randers. Randers er en bakkeby. Den er meget kuperet, og det er simpelthen fordi, den er bygget på lort. Der bor 62.000 mennesker. Jeg forstår det heller ikke. Så er det også meget populært at gå til pæren i Randers. Favoritterne, det er tebirkes, spandauer og mokajkage. Og så er det meget populært lige at tage en håndværker med på vejen som uddannelse. Pensum i folkeskolen i Randers, det er et sygkørekort, men til knallert. De kalder det et ordentligt sygkørekort. Selve pensum, det rent faglige, det er en stor bog i folkeskolen i Randers. Det er en stor, hvad kan jeg blive bog, men med alle siderne revet ud. Og det kan de jo ikke bruge til en skid, for det er alt for højt likstal. I Randers, der er det aldrig overboen, der tramper. Det er hele bygningen. Ja, de har dårlig musiksmag, men de er super høflige. Hvis du gør dem en tjeneste, så kvitterer de altid lige med, tak skal du have. Så er det også meget populært lige med sådan 3 streger. Sådan. Er vi? Adidas. Og så er boligmarkedet altså også bare booming, og det er simpelthen fordi, at det lyder sgu godt på papiret, Randers. Det er tæt på skov, tæt på strand, tæt på vand. Og nede i midtbyen, der er der rigtig gode muligheder for indkøb. Og tæsk. Så har jeg nu spiket nogens interesse til at aflægge Randers en visit. Du lød meget som en, der var...